sort of live. All right, perfect. Sige til Reggie, at vi kører vi livestreamer, da vi er indstillet for en gang. De er ikke kommet endnu. De er ikke kommet endnu. Nej, okay. Okay, ja. Fint. Har du hørt det, når det er? Godt nok. Tak, Lærer. Ja. Perfekt. Ja, super. Så tager jeg det. Ja. Så sidder jeg herovre, ja. Så kan jeg bedre se op til jer. Hvor meget er strøm? Ja, det er fint nok. Der er 89%, så det skulle da nok holde. Ja, ja. Jeg filmer ud til Jensen. Det er live nu her, så man kan gå ind. Man kan gå ind og finde det. Yeah.
ikke lige folk, de forsøger at få fat i Reggie lige her før. Ringe direkte til hende, men det kan de jo ikke, fordi jeg sidder med dem. Hvad tror de? Tror de, at der er nogen mellem i bedroom, eller hvad? Altså, den der sådan lille lovstrop, er det ikke til, at man lige kan sætte? Congratulations, og de skriver God bless, og de skriver alt muligt. Nej, det lyser, den lyser der stadigvæk. Nu skal du ikke give dem mere stress. Ja. Men det er det der, når klokken den begynder at ringe, hvis den lige pludselig stopper der, så ikke så. Thank you.
Jeg tror, man gemte skoene, I lige kørte hjem efter dem. Yeah, we got, you know.
fra Gud, vor far og Herre Jesus Kristus. Lad os bede. Heavenly Father, we thank you for giving us life and for the gift of all the people who have supported and loved us from our childhood to this day. We beseech you gracefully to continue to give us what we need and everything on you, the love we have for each other. Amen. Og vil I rejse jer, hvis I vil høre sig læsninger? Vi skal først høre mine gang, og så bagefter på enkelt. Således står der skrevet, da Gud havde skabt himlen og jorden, havet, solen, månen og stjernerne, planterne og dyrene, sagde han, lad os skabe mennesker i vort billede, så de ligner os. De skal herske over havets fisk, himlens fugle, kvæget, alle de vilde dyr og alle krybdyr, der kryber på jorden. Og Gud skabte mennesket i sit billede. I Guds billede skabte han dem. Som mand og kvinde skabte han dem, og Gud velsignede dem. It is written, when God had created heaven and earth, the sun and the moon, stars, plants, and animals, he said, let us make man in our image, after our likeness, and let them have dominion over the fish of the sea, and over the birds of the heavens, and over the livestock, and over all the earth, and over every creeping thing that creeps on the earth. So God created man in his own image. In the image of God, he created them. Male and female, he created them. And God blessed them. Og Herre Jesus Kristus siger, har I ikke læst, at skaberen fra begyndelsen skabte dem som mand og kvinde, og sagde, derfor skal en mand forlade sin far og mor og binde sig til sin hustru, og de to skal blive et kød. Derfor er de ikke længere to, men et kød. Hvad Gud altså har sammenføjet, må et menneske ikke adskille. And our Lord Jesus Christ says, have you not read that he who made them at the beginning made them male and female and said, for this reason a man shall leave his father and mother and be joined to his wife, and the two shall become one flesh. So then, they are no longer two but one flesh. Therefore, what God has joined together, let no man separate. And, så skal vi have på dansk, at hvad apostlen Paulus skriver, hver hinandens byrder, således opfylder en kristelig lov. I fører jeg da, som Guds udvalgte, hellige og elskede, inderlig barmhjertighed, godhed, ydmyghed, mildhed, tålmodighed, vær over med hinanden og tilgiv hinanden, hvis den ene har noget at bebrejde den anden. Som Herren tilgiver jer, skal I også gøre. Men over alt det skal I iføre jer kærlighed, som er fuldkommenhedens bånd. And the apostle Paul writes, bear one another's burdens and so fulfill the law of Christ. Put on them as God's chosen ones, holy and beloved, compassionate hearts, kindness, humility, meekness, and patience, bearing with one another, and if one has a complaint against another, forgiving each other, as the Lord has forgiven you, so you also must forgive. And above all these, put on love, which is
bond of perfection. Amen. Værsgo at sidde ned, vi skal synge igen. Ganske hurtigt var det slet ikke nok at date med hende.
man lyst til at mødes i kød og blod. Dengang for 3,5 år siden, og I mødtes så hjemme hos Lars. I boede jo begge to i Kolding, så det var ikke vanskeligt at komme til at mødes. Og I har samstemmende fortalt, at I straks ved det allerførste virkelige møde sagde bang imellem jer. Og også at det måske igen, at Lars havde lavet vældig fint ved jer. Og I har fortalt, at lige fra det her første møde har I været et par, som vil være sammen så meget som muligt. Og det har I så også været. Men det har ikke hele tiden været lige nemt at være sammen. Barrettis opholdstilladelse her i landet udløb, og hun fik arbejde i Frankrig ved grænsen til Schweiz og rejste dertil for at være opære i 2 år og pist væk. Var jo så det virkelige samvær. 2 år er lang tid, og så i en coronatid med rejserestriktioner. Men I kompenserede med enkelte hurtige besøg på hinanden, når det var muligt, og med messenger på mobilen flere timer hver dag, har jeg fået at vide, og hele dagen i weekenden. Og I var på den måde sagt alligevel. Sådan er forelskelsen, som tiden er gået, er forelskelsen blevet til kærlighed. Og så er det også på tide, at I bliver gift og får papir på, at I er sammen og hører sammen ved en hjemme. Gamle biskop Johan Johansen har skrevet salmen til sin søn og hvis de blev skabt som mand og kvinde. Og han skriver i salmens andet vers, at vi mennesker ikke er forskellige, men at den forskel er en nåde, og at med Guds hjælp kan to blive til et. Hver sin krop og hver sin nåde, I fik også hver sin sjæl. Denne forskel er en nåde, ligesom regn, sol og vind. Intet svæld er Gud for mig. Han kan gøre så set. Og i næste vers kommer så den korte, ganske korte udlægning på 6 linjer af apostlen Paulus' ord, som vi hørte læse. Johannes Johansen skriver, egen byrde skal bære, så den anden slipper fri, men at byrderne for svære, skal stå et andet bys. Den, som intet bærer på, visner, som det goldes. Det er så dejligt enkelt formuleret, en hver kan forstå det. I skal bære egen byrde, men at den fortår, så skal I hjælpe hinanden. Og det er godt at stå hinanden bi, for den, som intet bærer på, visner nemlig, som det gør. Det er ord, som gælder for al jeres fremtid sammen. Det er kærlighedsord. Og salmedigteren har dem jo fra Jesu egen mund. Og de lyder netop her i kirken, og her tænker kærligheden til os med Kristi røst. Og trofast siger, ikke bare til jer, rigtig og Lars, men til alle, vær barmhjertig, ligesom jeres far er barmhjertig, tilgiv hinanden, ligesom jeres far i himlen tilgiver hinanden. Og der bliver jo noget, at tilgive hinanden. Og det bliver der for alle par. Tilgivelsen hører med til kærligheden. Jeg vil slutte med nogle linjer fra et digt af Jens August Tjade. Digtet hedder Jorden er i hænderne på voldsomme kraft. Og det samme gælder menneskene, kan vi se for jer. De to, Rigtig og Lars, er med jeres forelskelse og kærlighed eksempler på, at også mennesket er i hænderne på voldsom kræft. Jens August Tjade skriver, vi som elsker er fulde af sjov. Vi har slet ingen ender. Vi er gale. Vi tror, vi ser lykke i hinandens øjne. Derfor går vi så glade i sneen og spreder armene ud og råber hallo ud gennem vinduet, vi to. Sådan er det. Vi ser lykke i hinandens øjne. Og i det løbesyn får I
Vil du elske og ære hende og leve med hende, både i medgang og modgang, i hvad lykke Gud almægtigt vil tilskrive jer, som en ægte mand bør leve med sin ægte hustru, indtil døden skiller jer ad. Ja. Likewise, I ask you, Quentin Cornelio Capri, will you take Lars Hugo Møller, who stands by your side, to be your husband? Yes, I will. Will you love him and honor him and live with him for better or for worse, in whatever fortune God may grant you, as it is fitting that a wife should live with her husband until death do you part? Yes. Then join your hands together. Since you have given your consent and made your marriage bonds to each other, and you have confessed it publicly before the eyes of God and in the presence of this congregation and have confirmed it by the joining of hands, I now pronounce you be husband and wife before God and man. Thank you.
os til at feste. Dagens vind snakkes lykkeligt. Vi kaster hovedet bagud og brøller af lykke. Vi sidder slående og stille og får os. I den ældste drøm ser vi kærlighedens mirakel. Vi ser verden, det er skabt på ny. Herregud, kom til rigtig og lad os. Og giv jer de under, skænke kærligheden til hinanden. Og lad dem altid, også selvom de bliver fri for prøvelser, erfare din nåde i hjem. Giv dem, os alle, at leve vores liv her på jorden. I tro på lydighed, og til evig tid blive særlige med din elskede søn, Jesus Kristus, vor Herre, som med dig lever og råder. I Helligånds enhed, en sand Gud fra evighed til evighed. Yeah.